Få et godt testforløb. Denne film viser et typisk forløb, man skal igennem ved test for kontaktallergi. Testen kaldes også en lappetest. Den skal afdække, hvilke af de produkter og materialer, du kommer i kontakt med i dagligdagen, der kan fremkalde en allergisk reaktion i huden. En test for kontaktallergi er en længerevarende undersøgelse, som kræver, at tingene udføres korrekt for at opnå et brugbart resultat. Denne film sætter fokus på selve testforløbet, hvad du skal gøre og hvad du skal undgå, så længe du er i testforløbet. Det er vigtigt, du følger godt med i videoen. Det kan være en god idé at se den flere gange for helt at forstå forløbet. Lad os komme i gang. Overordnet deles testforløbet op i 2 perioder. Før plastrene sættes på og efter plastrene er sat på. Lad os se, hvad du skal huske i perioden, før testen begynder. Solbrændt hud påvirker testresultatet, så du må ikke få sol på ryggen og skuldrene i 3 uger før testen. I de sidste 3 dage før plastrene sættes på, må du ikke bruge hormoncremer på ryggen. På dagen, hvor plastrene sættes på, må du heller ikke smøre fugtighedscreme på ryggen. Du må heller ikke have eksem på ryggen, når testen begynder. Hvis du har det, skal du kontakte afdelingen, så vi kan vejlede dig og ændre dine testtider. Hvis du følger rådene, er det muligt for dig at opnå en bedre test. Du er nu klar til selve testen, som forløber over 8 dage, som vist her. I løbet af de 8 dage skal du møde op på afdelingen 3 gange. Til det første møde er det meget vigtigt, at du medbringer de produkter og materialer, som du og lægen har aftalt. Det kan være cremer, gummihandsker, arbejdsmaterialer osv. Se mere om dette i filmen Bliv klar til test. Til dit første besøg har vi forberedt nogle plastre med de allergener, som lægen har fundet frem til, at du skal testes med. På dagen laver vi plastre med prøver af de produkter og materialer, du har medbragt til test. Alle plastrene bliver nu sat på din ryg. Vi sætter også streger på din hud med en sprittus, så vi let kan genfinde prøvernes præcise placering. Plastrene kommer til at udgøre 2 store og sammenhængende plastre, som vist her. Du skal beholde plastrene på i ca. 48 timer. Efter 48 timer skal du have en til at hjælpe dig med at tage plastrene af din ryg. Det er vigtigt at trække plastrene af på en bestemt måde. 1. Træk plastrene af i et helt samlet stykke. De må ikke blive skilt fra hinanden. 2. Sæt derefter de sammenhængende plastre på en plastikpose. Det kan være en almindelig indkøbspose fra supermarkedet eller en frysepose. 3. Rul posen med plastrene forsigtigt sammen og tag den med på afdelingen til dit næste besøg. Vi skal bruge plastrene til at rekonstruere, hvor prøverne har siddet, og herved sikre en korrekt aflæsning. Når du har taget plastrene af, går der 1 til 2 dage, før du skal ind på afdelingen igen. Her kigger vi på din ryg for at se, om du har reageret på nogle af prøverne. 8 dage efter du fik plastrene på, skal du møde til det sidste besøg. Her aflæser vi det endelige resultat på ryggen. Vær opmærksom på, at der kan opstå rødme, kløe eller blære, hvor vi har testet. Dette er normalt. Hvis testen viser, at du har kontaktallergi, kan du få tilbudt en opfølgende lægesamtale for at få afklaret, hvad reaktionerne kan betyde for dig. For at resultatet kan blive så pålideligt som muligt, er det vigtigt, at du beskytter testområdet. Det gælder både mens plastrene er på og efter de er taget af. For alle 8 dage gælder. Undgå vand på ryggen, når du går i bad. Brug ikke fugtighedscreme eller hormonsalve på testområdet. Få ikke sol eller solarium på ryggen. Undlad kradsning på huden i testområdet. Undgå sport- og fritidsaktiviteter, der får dig til at svede meget på ryggen. Du må ikke svede, da tusstregerne kan gå af, eller plastrene kan løsne sig. Normalt kan du passe dit arbejde uhindret i testperioden, men det kan være vanskeligt at lave bevægelser, der involverer at strække og bøje ryggen meget. Hvis plastrene løsner sig, kan du sætte et ekstra stykke plaster på.
informere os om problemet ved dit næste besøg. Det sidste, du skal være opmærksom på, er, at tudsen og teststofferne kan smitte af på dit tøj. Brug derfor en gammel bluse eller t-shirt inderst inde gennem hele testforløbet. Vi er nu færdige med at gennemgå forløbet omkring testen. For at sikre et pålideligt og brugbart testresultat, er det vigtigt, at du følger vejledningen i videoen nøje. Din indsats gør en stor forskel. Tak fordi du så med.